Sig, Marius. Rigtig, Chris. Bare bliv ved ham. Bag dig, Kæp. Bag dig, se. Godt se. Hvad så, Alec? Kom igen. Kom igen. Samle, Sepp. Samle. Godt, Mads. Godt, Mads. Philip sender en, Claus sender en med i aften, så jeg har fattet, hvor vi siger, at I får dobbelt op. Stad væk, første gang! Og så... Klimmer det! Ej! Og så er det nok også her i dårlig stand, spørger mig. Rigtigt! Nej! Han gjorde det godt i første gang. Altså, det er også sådan, hvor man lige ikke. Ja, præcis. Kom på det igen! Pøste på. Bare læg pas! Læg pas for nærmeste! Du sætter på de gode igen. Hurtig, Marius! Og det skal man... Vive, mand, mand! Tuber os dig! Det er bare udviklet.
så tager vi på det her på siden. Nej, nej, jeg tror, vi kommer bare ikke. Kom igen! Godt arbejde, Alex! Lige mod det! Ud af, Nicolás, så man kan se dig! Så igen, Alex! Kom og bold! Nico, ud af! Ud af! Det er præcis det. Du får ikke lov til at sparke ned. Det er... Ja, det er orden! Det er præcis det. Du må godt sparke ned. Jeg forvejer, men ikke for mig. Jeg står hele tiden, bare sparke ned. Ja, det ved jeg. Vi kender godt regler, men man må ikke for mig. Det er derfor, man gør sådan der. Claus, jeg havde på 2.000 kroner i går. Ja, det tæller vi i går. Selvom vi jo ikke er... Skal vi bare prøve det? Okay, kom aldrig. Vi kan nå endnu. Ja.